Ej, det må du ikke gøre. Jeg er slet ikke forberedt. Der tog du mig på bukser ned. Kan du redigere i? Sådan et deres kursus, der lærer vi jo, hvordan man håndterer maden korrekt, kan man sige. Vi lærer lidt om temperatur. Vi lærer lidt om mikroorganismerne forekomst. Man får hele tiden ny viden. Så det, man lærte for 10 år siden, der er måske kommet nogle nye ting til. Fordi hvis der sker nogle udbrud, nogle epidemier, jamen så har man jo fokus på, at nu skal du lige passe på champignoner, nu skal du lige passe på jordbær. Det bedste ved det er jo, at man ikke gør folk syge ude på arbejdspladsen, hvis man er ansat i en virksomhed. Selvfølgelig også kan man bruge alt det, man lærer her på skolen derhjemme også. Men det er altid rart, at ikke kan gå nogen syge. Det er det bedste, man lærer her.